gæster og velkommen til en ny sæson af Pixelmon. Grunden til, at den sidste sæson er slut, er fordi, at ja, serveren gik i støver. Det er jeg ked af. Min Bulbasaur er fainted. Hold kæft, hvor er det en god start. Nå. Men jeg er en nyt map, men der er noget nyt ved det her sæson. Ja, vi starter ikke ud med ingenting. Som I kan se, så har jeg en item finder og en Pokédex. En af mine venner har lavet det map her, så jeg samlede de her ting op i deres spawner. Det er super. Og for min Bulbasaur fan, det ved jeg i wow. Min ven havde fortalt mig, at han ville give en start på serien. Så at vi ikke skulle bruge flere episoder på at bygge laboratorie. Jeg har en så sandelig fået gjort. Hold da kæft. Han sagde, han ikke var helt... Han ikke var helt færdig med mappet. Her ser jeg lidt tomt ud, men jeg vil rigtig gerne hurtigt... Hey, lad os lige kigge omkring. Jeg vil gerne hurtigt i gang. Hvad? Ja, hvad? Godt ord. Så ja, Pixelmon er blevet opdateret. Jeg har ikke køleskabet uden noget som helst i, og det ved jeg ikke, hvad mere. Lol, der du. Ej! Ja, præcis, var lige en... Yay. Men nu har jeg kun... Bulbasaur! Insert me, jeg har ikke noget mere. Nej. Han sagde, at der var en på mit værelse, jeg skulle sige et værelse. Værelse? Ikke mit værelse. TV's fods... Nej. Der! Okay. Alle ting herinde for at hjælpe dig i gang, fang alle Pokémonerne. Super. Hvilke kække? Hvilke... Yes. Yes, yes, yes. Yes. Der fik vi lige dem af vejen. Super! Så der er nogle ting herinde til mig. Vi har apricorns. Mine fossiler! Da-da-da! Hold op! En pukkegift. Og nogle pukkeballs. Rigtigt, det er godt nok. Nå. Vi har nogle pukkegifts. Som er til at give mig en frisk start. Men jeg vil først... Jeg vil først lige have mine fossiler. En covered fossil... Nå ja, de skal... Hvad er det der? Ikke lægge noget i, nå. Har vi en? Ja, vi har endda to. Så mens den lige gør sit arbejde, så gør jeg lige sådan her. Hvad er det her? Okay, hvordan fjerner jeg det her fra mit gulv igen? Okay, never mind. Armor og cover. Eller hvordan? Hjælp mig. Fjerner mit gulv. Hey, hvad? Jeg vil... Hjælp! Ah, haha!
Det her, det virker ikke. Plejer man ikke bare at åbne dem? Er det ikke sådan, det fungerer? Er det ikke sådan, verden burde være? Har jeg pludselig forkert at lukke den der? Ej, hvordan kommer jeg af med lortet igen? Hvad er det her? Nu er den bare error. Giv mig de to der. Musikken er blevet meget dramatisk. Kan jeg fjerne det med vand? Jeg har ikke noget iron. Okay, ved hvad? Nu... Vi cheater allerede lige fra start. Det må jeg ikke. Sådan her. Big caves. Han spændt vand, og så lige skubbe det skub. Nej! Det kan man ikke! No. Kan jeg ikke ødelægge den? Det er godt. Godt så. Okay, skal jeg slukke vandet igen? Sluk vandet igen. Sluk. Væk med Men det der virker det der ikke. Plossel, hvad laver du? Så hvad end det gik ud på, det ved jeg ikke. Nå, men vi er i gang med at få to fossiler. Det er helt klart ikke de samme Pokémoner som før. Det, ja. Ej, Bulbasaur. Du skal lige udvikle dig en smule. Poison powder. Og den udvikler sig. Bulbasaur. Der er da bare god tid, Bulbasaur. Du skal slet ikke tænke på det. Overhovedet ikke. Ivysaur. Sig mig, er du bare dværg, eller hvad? Nej, du er ordentlig. Du er godt nok lille. Op, nu, den gik. Forage. Hvad i alverden skal det betyde? Lad ikke den vej. Lige prøv at se, hvad det der er. Yep, der er Pokémon-forsamling ude i min have. Nå, Ivysaur. Du kan et eller andet, der hedder Forage. Op! Ivysaur poppede en gulerod ud. Okay. Jeg stiller ikke... Nej. En snubbel. Nu er du grumpy. Ah. Nå, men derudover så ligger vi der ved en god beliggenhed. Ikke sandt? Der er også en grotte. Jo, der er en... Er det en strand? Den retter dig. Det er så grumpy, alle de Pokémon omkring mig. Åh, læg. Op. Jeg har sat dem. Okay. Så ja. Stopper lige den. Nå, men han sagde, at mit nye mål... Er det en Pokémon, eller var det en Voltorb? At mit nye mål var at fange alle Pokémonerne, så jeg gætter, at vi har en Pokédex, fordi...
Hey, vi skal fange alle de Pokémon. Hvorfor ikke? Det bliver lang, lang, lang serie, det her. Og hvad ligger at fange alle sammen, vel? Er det ikke bare alle sprog, gotta catch them all? Fordi det er umuligt, og aldrig nogensinde kommer til at ske. Virkelig. Jeg skal virkelig, virkelig nys. Ah, det... En ny sten og en ret. Ja, bedre, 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 bedre. Nå, men derudover så ligger vi da ret godt. Beliggenhedsmæssigt. Jeg vil give det en 10 ud af 10. Nå, hvor var den sød. Den er grim. Lad os fange den. Vi fanger den. Har jeg fanget den? Fanget den. Oh yes. Og det var så en ud af 600 et eller andet. Hvad er det? En blom. Er det en træner? Eller en person? Hallo, du er en meget, meget lav træner. Okay. Nej, vi havde... Vi havde Pokémon her. Er der en elektron? Godt nok mørkt inden vi lige var lige meget. Vi går i seng. Nu forsvandt mit ur. Mit ur er væk. Mit ur er tilbage. Hvad er klokken? Ja. Visionbomb. Det er mærkeligt, at der var nogle døre her. Jeg har en have. Jeg har en have. Med en dam. Hvad skal jeg med en dam, hvis der ikke er Pokémon i min dam? Det er lidt nedrævet. Det er godt, at han ikke er færdig med mit map endnu. Man har også noget hegnhister her. Han sagde, at de her pladser... Nu skal jeg lige huske, om jeg kan huske. Jeg husker, om jeg kan huske. Pladserne er til folk, der besøger, som så kan bygge deres eget hus. Så det er så stille, får vi bygget sådan en by, baseret på folk, der har været her. Det giver mening. Det giver mening. Jeg er lidt ærgerlig over, at de der andre ting ikke fungerede. Der er lidt læk. Den angreb mig. Jeg fanger bare Pokémon. Det er lige meget. Masser af Pokémon til mit laboratorie. En Pokédex er 1% færdig. Flash. Blue.
Var det, altså, er du da bare fuld? Okay. Nu prøver jeg bare. Kom her, synes jeg, til virkelig. Nu prøver jeg bare. Nej, virkelig. But it failed. But it missed. Ved du hvad? Det her, det går ikke. Screw you, lille bitte gloom. Screw you. Det er vel tilladt, at vi stadigvæk prøver at pukke hele, tænker jeg. Vundet, okay. Ah, du må ikke dræbe den. Okay. Nu er det bare en pokeball. Det er da fuldstændig ligegyldigt. Og vi fik en ponyta. Jo. Er det dybt seriøst, at jeg skal gå og fange dem alle? Og det bliver en lang dag i så fald. Jeg tror, jeg får brug for hjælp. Og nu lægger det hele. Okay, jeg stopper episoden for i dag. Jeg får ham lige til at kigge på det hele igen. Og så ses vi næste gang. Hallo.